Hej og velkommen til oktoberudgaven af Bedre på vej. Mit navn er Esben Skrumsager, og jeg glæder mig til at tage dig med gennem et program fyldt med spændende nyheder. Jeg får først og fremmest besøg af selveste Sten Bachmann. Han er, foruden at være motorjournalist og redaktør på Børsens Bilindhold, også manden bag bogen Elbilrevyen, som netop er landet i 2025-udgaven. Med udgangspunkt i den ser vi nærmere på, hvad der rører sig på markedet, og hvilke modeller han ser frem til i den kommende tid. Og så tager vi der selvfølgelig også med til årets store biludstilling i München, hvor vi zoomer ind på de mest interessante modeller og nyheder, der er på vej til Danmark. Uanset om du ser med på YouTube, eller om du lytter til os som podcast, så er vi rigtig glade for, at du er tunet ind her. Lad os komme i gang med udsendelsen. Velkommen til Bedre på vej. Verdens hurtigste serieproducerede bil. Det har de seneste 6 år været en titel, som franske Bugatti har siddet tungt på med en særlig sportslig udgave af Chiron-modellen. Men nu er rekorden slået. Den er elektrisk, og den er kinesisk. Den nye Yangwang U9 Extreme er et elektrisk hypercar-monster fra BYD. Den har netop sat officiel verdensrekord med en topfart på vanvittige 496 km i timen på en testbane i Tyskland. Det er 6 km i timen mere end den hidtidige rekord. 4 elmotorer og mere end 3.000 hestekræfter. Var det noget? Før du skriver den på ønskelisten, skal du lige vide, at den bliver kun bygget i 30 eksemplarer. Så det er ikke en bil, du lige finder hen hos forhandleren på hjørnet. Men til gengæld kan du glæde dig over, at BYD netop har sænket beskatningspriserne markant på flere af deres store familiebiler. Op til 60.000 kroner er der barberet prisen. Du kan som altid se de aktuelle priser på bluenordania.dk. Og nu hvor vi er ved imponerende elbiler, så har tyskerne altså også præsteret noget ret vildt. En let modificeret Mercedes EQS med et nyt faststofbatteri, det vi kender som solid state batterier, har nemlig været på langfart. Den klarede turen fra Stuttgart op gennem Tyskland til Danmark og hele vejen til Malmø, uden at stoppe for at lade undervejs, vel at mærke. Da bilen den rullede i mål, efter at have kørt de her mere end 1.200 km, var der stadig strøm nok til yderligere 137 km. Det lyder jo vildt imponerende, men der er et par detaljer, du lige skal være opmærksom på, før du falder ned af stolen. For det første har Mercedes ikke offentliggjort gennemsnitshastigheden for turen. Det er altså en væsentlig detalje, og ja, jeg har spurgt Mercedes direkte, men det ønsker de ikke at svare på. For det andet kan batteriet foreløbig kun lades med op til 11 kW, altså en typisk hjemmeladerhastighed. Det er ikke ligefrem imponerende. Så der er stadig et stykke vej, før solid-state-batterierne sådan for alvor er klar, men teknologien den er på vej, og Mercedes de forventer at have batterierne klar til serieproduktion inden udgangen af det her årti. Nogle andre, der har et stykke vej, og som ikke bliver klar i det her årti, det er byggeriet af den nye Fehmarn-forbindelse mellem Danmark og Tyskland. Det store projekt det er ramt af forsinkelser, blandt andet fordi et specialbygget fartøj, som skal sænke de her enorme tunnelelementer ned på havbunden, det endnu ikke er klar til drift. Udviklingen af fartøjet det er nu cirka 1,5 år bagud i forhold til tidsplanen, og ja, så er det svært at nå målet om at åbne tunnelen i 2029. Sådan lyder meldingen nu i hvert fald fra aktørerne bag projektet. De kommer dog ikke med nye løfter for en officiel åbning, men med de foreløbige forsinkelser taler vi nok tidligst om 2030 eller 2031, før du kan skyde genvej på turen fra København til Hamburg. Det var de korte nyheder. Lad os få dagens første gæst i studiet. Og vores første gæst i studiet i dag, det er dig, Sten. Velkommen indenfor. Tak. Du er jo en af de mest erfarne motorjournalister efterhånden derude. Jeg havde også fornøjelsen af dig her i studiet for akkurat et år siden. Hvad har overrasket dig på det marked, vi har set siden da? Ja, for et år siden der slog jeg ud med armen og sagde, at det her det bliver vildt, og det er jo en sindssyg hastighed. Og altså i tråd med det, som skete i 2020, da man lavede aftalen om bilafgifterne, der sagde man, at vi skal have 1 million grønne elbiler inden 2030, og så gik man ud nærmest dagen efter og sagde, så 775. Ikke? Og det er gået meget stærkere, end vi har regnet med. Ja. Jan Lang, som er den største kender af tallene i Danmark, han siger, at han regner med, at vi når 1 million grønne elbiler, eller grønne biler, i foråret 28, og sandsynligvis før. Wow. Så det er speederen i bunden, og jeg har aldrig nogensinde opnået noget lignende.
Det lyder ret vildt, og det gør jo også, at du har været lidt på overarbejde i forhold til at skulle lave den her bog, Elbilrevyen 2025. Yes. Der har du prøvet at samle op på hele markedet, der er derude lige nu. Vi har jo lavet et fuldstændig komplet overblik over hele markedet, sådan så du kan sammenligne alt, priser og størrelser og alt muligt, og få et overblik over modellerne. Og den første gang, vi udgav den i 22, der havde vi 99 biler, og der måtte vi virkelig strække det, vi kalde elbiler og så videre. Nu har vi 216 biler, og der er masser at skrive om, mildest talt. Ja. Og en af de andre ting, du så også sidder og skriver på, det er den mere klassiske bilrevyen, som så favner, kan man sige, hele markedet. Ja. Hvad er forskellen på dem efterhånden? Fordi man kunne tænke, at der må være en del overlap i dem. Bilrevyen er jo udkommet hvert år siden 1959, så det er jo nærmest en ære inden for bilnørderne at få lov til at sidde og skrive den. Og jeg sidder og skriver den nu. Den lander sandsynligvis på 578 modeller, og der er ved cirka 300 hver elbiler. Okay. Forskellen er, at i Bilrevyen, der har vi rubberstoppen med alt, hvad du overhovedet kan få i Danmark. Parallel import. Jeg har lige kørt en kæmpe stor Dodge, som du både kan få på hvide og gule plader. Og der har vi simpelthen alt med. Jeg har lige skrevet Dacia her til morgen. Det er måske ikke så relevant i firmabilsammenhæng. Men det sjove er, at for et år siden, der kostede den billigste Dacia, sådan en Sandero, sådan lidt træls, men funktionel bil, den kostede 150.000, og i dag koster den 170. Og det er den samme bil. Okay. Hvis vi lige skal gå tilbage til elbilerne. Yes. Fordi nu har du netop siddet her med Elbilrevyen. Hvad er det for nogle tendenser, du kan se, når du sidder og kigger ind i det her? Det vi kan se, det er, at de fossildrevne biler, altså benzin- og dieselbiler, de hænger ved i det yderste af neglene. Man kan se diesel, hvis vi tager det først. Det bliver tilbudt inden for Audi A6 og Mercedes C og E-klasse. 5-serie selvfølgelig. En bil som Cupra Leon Sportstour kan du få som diesel, men det er mere sådan symbolsk, fordi det lyder dejligt. Den kan køre 20 på literen. Vi ved, det kan den i virkeligheden. Så kommer du ned til prisen, og så siger du, what the fuck, hvad sker der her? Altså, den koster 200.000 mere end en elbil. Så du skal jo ikke bare være skør, du skal være blind og skør for at tage en dieselbil i dag i stedet for en elbil. Ja. Og det er ikke fordi, teknologien fejler noget, men sådan er afgifterne. Og kontantprisen er jo ikke så vigtig, når du vælger firmabil, men det er beskatningsværdien, og de føles jo ad. Lige præcis. Og det er jo sådan, det er den udvikling, vi har kunne se her de seneste par år, som virkelig har været tiltale. Hvis vi skal se lidt mere ind i det kommende år, 18 måneder, hvad er det så, du ser? Jeg ser, at næste gang vi skal lave Bilrevyen 27. Vi laver Bilrevyen 26 nu for at kunne udkomme op til julehandel. Ja. Når vi skal lave den i 27, så er det næsten slut med benzinbiler. Du vil stadig kunne få en Corvette eller en Lotus sportsvogn eller sådan noget. Men hvis vi tager den nye Audi Q3 for eksempel, som lige blev præsenteret i München, du har også noget med fra München her, så koster en 1,5 liters benziner med 150 heste og mild hybridsystem og op til 19 km per literen, den koster præcis 200.000 kroner mere end en Audi Q4 e-tron, som jo er større og kraftigere og meget billigere i drift. Ja. Og e-tronen har 5 års garanti, hvor Q3'en har 2 års garanti. Så det er den vej, vi går. Så de næste 18 måneder i Danmark, der vil vi se, at den her udvikling bliver forstærket. Det kommer til at gå stærkere. Ja. Så det er aus Wiedersehen til diesel og benzin, sådan er det bare. Ja. Og jeg var sad på en bar lørdag nat og drøftede med en advokat, jeg mødte, og han var ved at komme op og slås, fordi, hvor er køreglæden, så han råbt, fordi han havde en gammel BMW M3, og jeg sagde, sådan kan du ikke stille det op, altså hvis jeg holder i kø rundt om Ring 3 udenom København, eller i trekantsområdet, eller i det evige vejarbejde ved Skanderborg, så sidder du ikke og siger, hvor er køreglæden? Så sådan kan du ikke selvfølgelig, du kan jo stadigvæk købe en Mazda MX-5, eller du kan købe en gammel M3, du er velkommen til, men hvis du holder i kø i den i evighedsvejarbejde, så er du ikke den skarpeste kniv i skuffen. Det er ikke der, du får de store køreoplevelser, uanset... Nej, det er det ikke, når du holder i kø der. Nej, uanset hvilken bil du kører i. Nej. Lad os se på nogle af de biler, som måske særligt er relevant i firmabilregi. Yes. En af de biler, som du også har haft med i børsen, det er BMW iX3. Ja. Og det er en af dem, som kommer her inden for det næste halve års tid. Så vidt jeg kan læse, så er det noget, I har ret stor fidus til den her bil. Ja, det er det. De er lidt sløvere. Altså, tyskerne har jo lavet 800V-teknik, som kan lade meget hurtigere. Det kom allerede i 2021 med Porsche Taycan og e-tron og Audi e-tron. Men det kommer nu, hvor man ligesom folder det ud i større produktionsantal, som den nøje klasse her, som den iX3'eren.
starter jo 650.000, så vidt jeg husker, og så kommer der i løbet af 26, så kommer der et sidestykke til en 3-serie. Ja. Altså en lidt mindre og lidt billigere bil. Ja. Der kommer Audi, der har 750V, som allerede er på markedet, som svarer til 800V. Og der kommer den nye Mercedes CLA, som kommer, som også kan få som firmabil, og den bliver efterfulgt af en ny C-klasse næste år, som også er 800V. Så tyskerne kommer, de er i gang. Ja, og bare lige for klarhedens skyld, at der er jo netop mange af de biler, vi har set på markedet i de seneste år, populære modeller, som er baseret på 400 volts teknologi. Ja, ikke? Så det er her, hvor vi kommer ind i en ny generation nu. Men der har jo trods alt været nogle biler på markedet, som har kunne fås med 800 volt. For eksempel nogle af dem fra Sydkorea og nogle kinesere også. Ikke? 800V er jo væsentligt mere omkostningstungt at producere, og så kræver det, at man har nogle ladere, der ligesom kan udnytte det, fordi ellers så bliver det bare sådan noget, prøv at se mig, jeg har 800V, nå, har du det? Tillykke med det, ikke? Nej, præcis. Men noget af det, der jo står her, som jeg lige har fremhævet i artiklen i Børsen, det er jo overskriften her, hvor der står en af årtidets vigtigste bilnyheder. Hvorfor mener I, at det er det? Det er vi, fordi at tysk bilindustri er kommet til et tidspunkt, hvor vi virkelig må se sig selv i øjnene. Altså, de har levet på i årtier, de opfandt forbrændingsmotoren, de har været forrest, de har været det, vi gerne vil have, det har været referencepunkt. Men hvis du kommer til en 30-årig velhavende kinesisk køber i dag og siger, ja, vi har jo Ferdinand Porsche, det var også der opfandt den luftkølede hækmotor via Porsche, så siger han, er I det? Jamen, spurgt. Ja. Altså, han er ligeglad. Han siger, har du noget, der kan det samme som min telefon? Og så står Porsche-folken der og må lukke deres forretninger og deres salgsstyrtdykker, Volkswagen salgsstyrtdykker osv. Ja. Tendensen går imod, at man putter produktionen hen, hvor efterspørgselen er, altså x penge flytter til Østrig. BUD åbner i Ungarn, det er det, jeg vil sige. Så tysk bilindustri er kommet til sådan, hvor skal vi hen? Ja. Altså, der er færre arbejdspladser i fremtiden. Hvad skal vi? Hvordan gør vi det her? Hvordan kan vi konkurrere mod kineserne? Ja. Og der mener I, at den kan være en af de biler, der viser vejen for tysk bilindustri? Helt klart. Den nøje klasse. Det er meget modigt. Man går ud med et helt nyt designsprog. Yes. Man går ud med en ny platform. Og man siver det ud i resten af modelprogrammet. Det er meget hatten af for det. Ja. Og BMW går forrest. Ja. Men altså, nu nævnte du også lige priserne. I hvert fald de priser, der er på de versioner, der bliver tilgængelige i første omgang. De ligger jo netop der fra et eller andet 650. Så det er jo ikke nogle af de allerbilligste elbiler, du finder på markedet, og de bliver også ramt af nogle danske afgifter. Hvad er det alligevel, der gør, at den er så interessant at overveje, hvis man skulle kigge på en firmabil fra med næste forår? En bil som den her, det er interessant, er jo det samme, som hvis du ser på en BMW i5 Touring. Du har selv haft en 520. For 10 år siden, når vi på Bilmagasinet skulle sammenligne, hvad er en fed bil, som ikke koster 1 million, så var det en BMW 520 diesel Touring. I dag er det en i5 Touring, som jeg altid sammenligner med at sige. Sådan en baghjulstrukken en, 286 heste. Det fungerer fantastisk. Det er en stor, fed, tung, dejlig BMW. Den bevæger sig som en BMW. Ja. Og det gør den der også. Det håber jeg da i hvert fald, den gør. Samtidig med, at det er en ny teknologi, og man måske kan gøre noget ved vægten. Ja. Det glæder vi os til at se. Ja, fedt. Er der nogle andre biler, vi måske lige skal vende, hvis vi skal kigge lidt ind i det, der står og venter ude i kulissen? Jeg er kørende i en Renault 5. Den er super fed. Den er ikke så relevant som firmabil jo. Men hvis du skal have en bil nummer 2 eller noget, så vil jeg helt klart pege på den. Ja. Men hvis vi skal se på lidt andet end Mercedes, Audi, BMW, så er der er Geely i familien. Vi kommer ikke udenom det mest hypede bilmærke, som er Zeekr, hvor du får utrolig meget for pengene. Altså hvor du kan konkurrere med en BMW, der koster 800.000, så får du en Zeekr, der koster 500.000. Og det afspejler sig selvfølgelig i beskatningsværdien. Ja. Den lader lynhurtigt. Det er ikke kun noget, den gør på papiret. Vi har prøvet den farlige op på 400 kW. Ja. Den har luftaffjedring, den har servolukning af dørene og alt muligt. Og det er altså den der, en Zeekr 7X SUV'en. Den ligner sådan en generisk SUV, men den er vildt fed at køre i, og den koster 550.000. Ja, og er jo så baseret på den teknik, man kender fra Volvo og Polestar. Ja, de deler jo. Man kan sige, hvis vi bliver i BMW i5 Touring-snakken, så har de den, der hedder Zeekr 001, som var deres første model. Ja. Som er jo 5 meter lang, 2 meter bred, og den har sådan noget Porsche Taycan over sig. Ja. Og det overraskende er, at den er rigtig, rigtig, rigtig fed at køre i. Den lader lynhurtigt, den er solidt ladet og så videre. Det eneste, der overhovedet kan sætte en finger på, det er, at den har sådan en kæmpe stor firkantet grim skærm, der ligner, jeg ved ikke hvad. Jeg sagde til designeren, hvorfor kan man ikke få den uden skærm? Han var sådan helt hvid i hovedet, så hvad snakker du om? Skærmen skal da være så stor som muligt. Gud skal den der ej, jeg gider ikke se på de skærme mere nu. Nu må stoppe.
Porsche har forstået det, lave en sød lille skærm, der sidder i midten, og så lader det handle om bilen og æstetikken. Ja, okay. Er der andre fra de sådan kinesiske producenter, som ligesom er interessante at kigge i retning af nu? Der er en stor diskussion omkring, om Polestar er kinesisk. Det er et svensk mærke, de er lige begyndt at bygge biler i Sydkorea også. Men en Polestar 5 er den første bil, som Polestar selv har lavet, hvor de selv har lavet platformen, de har lavet alt og sagt, hvis vi skal lave en rigtig Polestar, så skal det være den. Og så Polestar 4, fordi der er ingen, der gider at købe den. Så de sænker priserne, og det gør de også på firmabiler. Ja. Og det er en virkelig interessant outsider. Ja. Og så er der selvfølgelig Xpengerne, fordi de lader lynhurtigt, og hvor rækkevidden er fuldstændig ligegyldig. Selvom du skal på tværs af Danmark til møde, eller du skal til møde i Göteborg eller noget, så kører du bare derop. For den lader så hurtigt, så det er fuldstændig ligegyldigt. Ja, præcis. Okay, så der sker noget på det kinesiske marked, og det er der nok efterhånden ikke så mange, der er i tvivl om. Men det får vi i hvert fald understreget her. Betyder det bare, at tyskerne de har kastet håndklædet i ringen, måske bortset fra BMW, eller er der noget, de også er kommet med, som giver mening at kigge på? De er i hvert fald kommet til et sted i den industrielle udvikling, hvor de er nødt til at sige, hvad skal vi? Skal vi satse på mobilitet i stedet for, fordi det bliver de nødt til. De kan ikke blive ved med at hele tiden at se bagud, fordi de kinesiske køber er fuldstændig ligeglade. USA har lukket porten ned og siger, der må du bygge biler derovre. Det gør Volvo for eksempel. Ja. De øger produktionen derovre, det kommer de andre også til. Så svaret er, at tysk bilindustri, det bliver virkelig spændende at se, hvad de gør her de næste 1-2 år. Mm. Men altså, nu har vi talt lidt om BMW, der er jo sådan andre, det vi kender som de traditionelle premiummærker med Mercedes og Audi. Har de noget at byde ind med i din verden lige nu? Ja, helt klart. Okay. Altså Audi har sat prisen ned på A6 e-tron. Ja. Prisen er det samme for Sportbacken og Avant. Ikke? Ja. Så der skulle du bare tage den, du bedst kan lide. Det har det der gammeldags, strømlignede, fede Audi-look. Og Mercedes CLA er jo helt suveræn. Vi har den på forsiden af vores bog. Ja, lige præcis. Fordi den er vokset i forhold til den gamle CLA, ikke? Ja. Og den har op til 800 km rækkevidde. Ja. Ikke at du skal bruge det til noget, men det har den altså. Ja, præcis. Men det er jo også en af dem, vi har talt om efterhånden nogle gange her i udsendelsen, fordi det er en af de rigtig spændende nyheder, der kommer. Sten, hvis vi lige afslutningsvis her skal have Børsen-redaktørens anbefaling eller foretrukne elektriske firmabil på markedet lige nu, hvad skulle det så være? Man kan få Corvette i en speciel hybridudgave, hvor der sidder en elmotor på forakslen, så den har 643 hestekræfter. Den tager jeg. Check. Men det går nok ikke som firmabil, fordi med CSR-regnskaber og min arbejdsgiver nok jeg skal have en elbil. Så hvis jeg skal have en rigtig fed firmabil, der kører på el i 2026, så vil jeg bestille en Zeekr 001, som er den her lange, vi har nævnt den her, jeg vil have faktoren, den ser fed ud, den ligner ikke noget andet, den har Google integreret, du er ikke prøvekanin for noget, den lader lynhurtigt, og den leverer simpelthen varen til en meget attraktiv pris. Ja, fedt. Det var en god anbefaling. Tusind tak for besøget endnu en gang. Selv tak. Så har vi fået skiftet ud her i studiet, og jeg fristes jo til at sige fra en legende til en anden. Velkommen til, Peter. Tak. Du flirter med mig, kan jeg mærke. Ja, det bliver skide godt, det her. Peter, Sten, han er jo tydeligt begejstret både for BMW og nogle af de kinesiske modeller, og han nævner også specifikt Zeekr. Vi får en gang imellem nogle spørgsmål fra kunder, som undrer sig over, at de ikke bare lige kan finde Zeekr inde i vores online showroom. Hvad er årsagen til det? Jamen, årsagen er grundlæggende, at der kommer rigtig mange biler eller bilmærker til Europa PT, og vi har én mission for øjnene, det er at sikre en god kundeoplevelse fra start til slut. Og dertil hører mere end en fin bil, og det anerkender vi, at det er. Men vi skal have styr på, altså fra udlevering til, at den skal afleveres igen med alt, der hører i dag imellem. Og det bliver vi simpelthen nødt til at evaluere på løbende. Ja, okay. Så det er ikke umuligt, at den kan være der på et tidspunkt, men den figurerer der i hvert fald ikke endnu. Nej. Okay. Eller ja. Peter, du har været i Tyskland, i München, og det har du været blandt andet for at besøge nogle af de store udstillinger, der har været her på det seneste. Mercedes er en af dem her, som du har taget lidt video med hjem fra. Kan du ikke lige sætte nogle ord på, hvad er sådan en biludstilling i München for en størrelse? Ja, som I kan se, så var det overhovedet ikke velbesøgt, eller pjat. Nu har vi jo radiolytter med her. Den var super velbesøgt, og der var nyheder, og der var en mangfoldighed af biler, både kinesiske, europæiske, franske. Alt var der, og det var super fedt at mærke, hvordan folk virkelig var interesserede og også hypede omkring de elbilsnyheder, der var. Så det var en fed tur. Ja. En af dem, du har taget med hjem til os, som vi lige skal have sat nogle ord på, det er Volvo ES90.
Ja, og nu nævnte Sten jo også Polestar 5, og jeg vil friste til at sige, at så kan det godt være, at Polestar har udviklet noget til Volvo her. Fordi det er nemlig 800 volt, og det er nyt for den her, som jo egentlig er en efterfølger til S90'eren. Nu indtil videre i hvert fald kun i sedan. Men en super lækker bil, og for jer, der ikke lige kan se den, så er det en klassisk Volvo med Thors hammer ansigtet, og så de her silhuetter, som vi er vant til. Men en veludført sedan, som man kunne håbe på også kom som elektrisk variant på et tidspunkt. Og altså stationcar variant. Yes, det er det, absolut. Ja. Og det er godt at se, at Volvo, personligt, så ligger de ret tæt op i hinanden, altså også Polestar 5. Det er sådan en hyperbil nu, og der kører de helt ud af en anden land. Den her, den er super relevant til firmabilsmarkedet, så den forventer man noget af. Ja. Og en nogenlunde fin rækkevidde på 645, så what's not to like? Ja. Hvordan er der landet danske priser på den endnu? Ja, omkring 600.000 for 560.000 faktisk kun i situationstegn. Og det er jo så den skal man sige, dyreste ultra-udstyrsversion, men som single motor, så der kommer både sikkert noget med all-wheel drive, og så måske også lidt billigere. Så den lægger sig i et segment og presser jo også sig på i forhold til Polestars 4, som man kunne sige, den også minder lidt om. Ja. Lidt større, den her, trods alt. Ja. Og så du fremhæver det nye, der er her, 800 volt teknik, som den her nu er baseret på. Og der kunne jeg jo forstå, at det gør sig faktisk også gældende i forhold til en af de modeller, du tidligere har kigget på fra Volvo, storebror Volvo EX90. Den bliver jo faktisk opgraderet nu fra næste model. Ja, og det er jo super godt, men jeg må sgu også sige, at det er lidt ærgerligt for dem, der har valgt den. Det gør den jo ikke, at den gamle, skal vi kalde den det, på 400 volt. Men det er bare en klar forbedring, især i en stor bil, hvor forbruget er lidt højere, at du lader super hurtigt, når du så skal det. Men godt at se, altså trods alt. Så det kommer her fra 2026, så det er alle de biler, som jeg har forstået, som blev bestilt her efter oktober. Ja. Jamen det er 800 volts EX90'er. Ja. Okay, så det er i hvert fald et eksempel på, at der har det kunne betale sig lige at være tålmodig, hvis man står og skal vælge sådan en bil. Lad os gå videre til en af de andre highlights. Talk of the Town nede i München. Den var også lidt på hjemmebane, kan man sige. En fin model fra Mercedes her? Ja, knap så meget på hjemmebane som BMW, men ja, og det var virkelig dem, folk havde, der var hype omkring. Også sværest nu, det billede, du har valgt her, det var faktisk ikke noget, jeg selv har taget, for det var simpelthen umuligt at tage et billede uden alt for mange mennesker på. Jeg stod i kø for at komme ind og sidde i bilen, og det gælder så både i GLC'en her, men også i X3'eren. Og det er jo bare sjovt, at de lander lige nøjagtigt på samme tidspunkt på mig. Nu har vi jo så ikke priser på GLC'en, men vi har jo så, det er mig, der sidder inde i den her. Ja. Og jeg må bare sige, grundlæggende 2 super fede biler, og de er begge to kommet ind i fremtiden her nu med de her 800 volts platforme. Det var ønsket. BMW'en lader lidt hurtigere end Mercedes'en. Nu se lidt med ladekurve og så videre. Så vi er ude i noget, hvor det er næsten lige meget. Altså om det er 350 eller 400 kW, de piker ved. Men det, jeg synes er interessant, og nu det, man ser på skærmen her, det er GLC'ens dashboard, som så består af 3 skærme. Ja. Hele vejen henover, altså dækker fuldt. Og altså sammenlignet med BMW'ens lidt mere skulpturelle opbygning, så bliver det en smagsag, om du er til det ene eller det andet. Det vil sige, til det som jeg har forstået det, det kommer i 3 varianter. Altså du har altid en farveskærm uanset, men så er det i basisversion, så er det kun den i midten, der er touch. I nummer 2, så er det også passagerskærm, og så er der den tredje, som er en hyperscreen, som er en skærm hele vejen henover, som jeg tror er næsten meter lang. Wow. Men jeg har det lidt sådan, hvad vil jeg vælge? Altså, jeg kan hvis man også lige ser Mercedesen her, den ser super godt ud. Det gør BMW'en også. Men personligt så er jeg måske lidt mere til BMW'ens stadig lidt mere klassiske, fordi det handler om køreoplevelsen. Jeg ved ikke, hvor mange husker de her fotorammer, man kunne få. Hvor mange har egentlig dem stående hjemme? Og det er sådan, jeg har det lidt med, det er lidt letkøbt måske. Men nu må vi se, hvordan det bliver udført. Fordi hvis du kan customize det lidt, og sådan gør det. Og det kan jo være, at man vender sig til det. Der er jo nogle ting, man nogle gange skal vende sig til med nyt bildesign, ikke? Men jeg husker også fra, da vi var ude og kigge på Mercedes CLA i sin tid, som jo også har den her det brede instrumentbræt opbygget af skærme, at det er en lidt speciel oplevelse at sidde bag den her væg af skærme, du har foran dig. Ja, der var jeg også skeptisk inden, men da der så ligesom kom liv i dem, så gjorde det noget ved det. Så
det er jo alt det, skal ses i, eller høres i en kontekst med, at det er jo altså first world problems her. Ja. Så det er jo ikke, jeg siger jo ikke, det er en dårlig bil eller en ulækker kabine overhovedet. Det er bare, det er nuancerne her. Ja. Og der er jeg måske lidt mere til BMW'en, så også det der super fede projekteret op under ruden, som giver en naturlig interaktion. Og så skal man også huske at kigge ud af ruden, når man kører, fordi der er faktisk noget fedt landskab. Ja. Du har jo sat nogle ord på BMW'en, og nu for jer, der ser med på YouTube, så kan I også lige se billeder af den her, at den er jo designmæssigt, der trækker den jo faktisk nogle ret elegante tråde tilbage i historien for BMW her, ikke? Ja, og for det man ikke lige, det, hvis vi ser nu, det er nyrerne, de er blevet smallere og højere, og det er en direkte reference til den, vi ser til venstre her, som er en bil, der udkom i, jeg kan faktisk ikke lige huske, men i 62. Ja. Og de siger jo, det er en nøjeklasse, det her. Det er heller ikke uden betydning, fordi det er også en reference, fordi dengang i 62, der havde BMW problemer. Og det sagde Sten jo også lige, nu den tyske bilindustri og så videre. Dengang skulle de også genopfinde sig selv og genstarte BMW, og de fik succes, og det kørte, altså der var en modelrække på, jeg tror fra 62 til 72 af biler, der ligesom gik under den ære, og så fik momentum igen. Ja. Så det er på mange måder jo super fedt at anerkende, at de faktisk står ved den her, på at vi har sovet lidt i timen, nu skal vi i gang. Og det man ser her, altså det er jo bare en super flot sports utility vehicle, tror jeg de kalder den. Eller nej, sports activity vehicle kalder BMW SUV, whatever, det er også lige meget. Men jeg synes, den overbeviser det, man så ikke lige ser på billedet her, som jeg synes, at den her virkelig veludførte, det er sådan en projekteret ramme under undersiden af vinduet, af forvinduet, hvor du kan hive de forskellige ting, du synes er væsentlige. Så du kan gøre den til din egen, men stadigvæk simpelt og æstetisk veludført. Okay. Så en form for head-up display, men ikke helt. Så en bar, der kører lige under forruden. Nærmest sådan lidt en augmented reality, hvor du får nogle informationer, som er super væsentlige for dig. Ja. Nå, nu har vi i hvert fald brugt noget tid på de tyske. Lad os lige hoppe videre, fordi der var jo også nogle sydkoreanske modeller, som også kunne være relevant at kigge nærmere på. De var også troppet op i München. Ja, og jeg må sige, der var lige så mange mennesker der, og det personligt synes jeg er fedt. Jeg kan godt lide den her diversitet, og også især Kia Hyundai, som har skubbet til fra start med nogle virkelig fine biler, 800 volt, og virkelig været med til at præge det. Og nu er det Kia EV4 herovre, vi ser derovre til venstre, som er der sådan midtsegment, lad os kalde det sådan Golf, Octavia, pendant, som så kommer i den her sedan, og så en hatchback, men super rummelige biler. 400 volt lige i det her tilfælde, det har Kia sådan alt under EV6, og det gælder også EV5, som vi lige vender lige om lidt. Det er 400 volt, men store batterier, op til, jeg tror i EV4'en det er 600 et eller andet kilometer, og EV5'eren tæt på det samme. Men rammer i et segment, hvor du har lang rækkevidde og opladning 10-80 20-80% på, 10-80, det er det, vi måler på, på cirka en halv time. Ja. Så stadigvæk acceptabelt og brugbart for rigtig mange, og det er også med til at holde prisen ned. Ja, det er det. De prioriterer den lidt billigere teknologi i den her type biler, og så opgraderer på de dyre biler. Ikke? Ja, og så EV5'eren er så den her ID4, Audi Q4, Enyaq, Renault Scenic, ingen nævnt, ingen glemt, pendant, hvor at du får en super rummelig SUV crossover-type. Og jeg må bare sige, at anerkende Kia nu for det her design, det startede jo. Man kunne godt argumentere for EV6, men så alligevel ikke, men fra EV9 i hvert fald. Sådan det her lidt rough, lidt brede, lidt bokset design. Jeg synes, det fungerer. Jeg synes, det er fedt, at de nu kører det konsekvent igennem, så vi ikke har sådan et, som det var lidt i fortiden, 6 forskellige designudtryk. Der er noget konsekvens nu, det kan jeg godt lide. Ja. Og det er jo nogle af de sådan lidt mere fornuftige, vi kan kalde dem lidt kompakte familiebiler, vi ser på her. Sydkoreanerne havde jo også taget noget lidt mere potent med. Det har vi her, en Hyundai. Ioniq 6N, N for Nürburgring, og jeg har selv kørt, ikke den her, men i Ioniq 5-version. Og det, der ligesom var nyt her, fordi Ioniq 6 er jo ikke ny som sådan, men den har fået et facelift, og det var første gang, jeg så den i virkelig. Og jeg må bare sige, den står super, super skarp. Men det, der er det aller fedeste ved den bil, det er, at den faker kobling. Altså, den har et gearskift, det er jo ikke et gearskift, men den faker gearskift. Og der er lyd også udvendigt, og det lyder helt åndssvagt, men det er monsterfedt. Jeg elsker det. Og så det er jo ikke, fordi jeg savner motorlyd og de der ting, men at du kan få det on demand, og så stadigvæk
som elbiler og miljørigtige osv., men når man lige har lyst til lige at det skal puffe og rykke lidt, ja, så jeg elsker det. Så altså, til alle de andre, få nu det her indført også, fordi at det giver mening. I hvert fald de dynamiske elbiler, ja, om ikke andet, ikke? Ja. Jeg vil have det uanset. Du vil have det i alle biler. Det er så fint. Nogle af de biler, som ikke nødvendigvis står lige op for lancering, men som mere er dem, der hører under konceptkategorien, dem har vi her. Hvad er det for nogle biler, du har taget med? Til venstre ser vi Cupra Tindaya, og det ligner jo Batmobil, og så lidt af det, vi kender fra Cupras design nu. Og ja, folk, og for det første, de har bygget en super fed stand-up dernede. Man kan lige fornemme dem lidt. Altså, de har virkelig gjort noget ud af det. Og Cupra, det er jo sportsligt udtryk, det er design, det er... Men altså, jeg må bare sige, nu er det en konceptbil, det her, men den sætter jo en retning. Og jeg vil sige, det er tæt på at være for meget. Ja. Fordi det skiller virkelig også vandene, at det bliver... man vil gerne se sin bil, men du vil gerne se sig de rigtige årsager, ikke? Fordi at man sådan, du ved, hvad er det egentlig, man prøver at udstråle med? Ja, den skriger lidt, den her, ikke? Ja, hvis den kom kørende i gadebilledet, selv i en afdæmpet, ikke-konceptudgave, så er den jo too much. Ja, og jeg vil sige, også lige interiøret, altså fordi det der, lad os lige holde lidt luftighed og lidt knapser. Altså det skal jo ikke tage over, det skal jo give plads til at være der, men stadig være intim. Og den balance håber jeg, at de får lidt styr på, inden at de okay. Så den er ikke klar til at komme på gaden i en version, hvor du vil vælge den. Det er der måske til gengæld en anden bil, der er, som egentlig også var en konceptkategori, men som er faktisk er tættere på lancering. Ja, og det er jo ID Cross, og der er flere nye ting, fordi der er jo en T-Cross, og nu Volkswagen-gruppen med, og så begyndte jeg at kalde dem ID, og så det de hed, så der kommer også en Polo og så videre. Og der er den her lige det modsatte. Det er snusfornuft og Volkswagen, som vi kender det, og simplicitet inde i kabinen. Og den her, den er nok ikke langt fra, hvad vi kommer til at se i 2026 sommer, mener jeg, den bliver præsenteret, så det er ikke langt fra. Og det bliver sådan et segment, jeg tror, det var sådan noget 420 rækkevidde, så den spiller ind i det her segment, hvor at du har en bil, der kan det meste, og til et ikke særligt stort kørselsbehov, men altså super rummelig, og det er det, de kan, altså med relativt kompakte ydermål, få meget plads indvendigt også. Så om den så eventuelt også kommer med andre størrelser, det tror jeg ikke, men jeg tror, den bliver fornuftigt prissat, og så bliver den helt sikkert også populær. Ja. Så er der lige en kineser mere, der lige blander sig i feltet her. Xpeng P7 Plus hedder den. Hvad vil du sætte på af ord på den her? Ja, jeg vil sige, de havde virkelig også bygget en flot stand op dernede med alle deres modeller, og den her var jo så ny. Der er jo en P7'er nu. Ja. Den falder lidt uden for Xpengs DNA, hvor 800 volt jo ellers har fyldt. Nu er den her 800 volt og gjort større og er et monster. Ja. Altså i forhold til... hvad den ligesom giver indtryk æstetisk og så videre. Bagenden kan man diskutere lidt, men den tror jeg nok, man skal. Men ellers så får du... Nu ved jeg ikke, hvad prisen er, men nu går jeg det ud fra Get. Ja. Virkelig meget bil for pengene her. 800 volt, lader mig op til 470 kW. Det største batteri, jeg mener, er på 77 kWh, så fås den også med 61. Om de begge kommer til Danmark i din version, men de skulle komme til Danmark, så det er ikke så langt væk. Nu nævnte jeg prisen, det tør jeg godt, altså 300.000 og derunder, altså lige deromkring for en bil af den her størrelse, som altså det kommer til at ryste noget. Men jeg kan jo tage fejl. Jeg tror bare, vi er der. Okay. Altså især med den næste bil, vi skal tale om, at hvad de lige har gjort der, så tror jeg, der venter et S. Ja, jamen lad os bare få løftet sløret for den også, fordi det er den her, det er jo ikke en nyhed på biludstillingen i München som sådan, men der er alligevel sket noget med Xpeng G6. Ja, det har vi jo talt om, de har jo hævet barren i forhold til, hvad man kan købe af opladningshastighed for penge. Og den, mest prisvenlige af G6'eren var jo så 350.000 i beskatningsgrundlag. Nu kom de lige med 300.000 for det, de kalder en standard range. Og standard range betyder så i runde tal 50 km mindre rækkevidde, ned til 470 i WLTP, men stadigvæk med 382 kW i peak ladning, hvor at den anden den ligger på 450. Altså det er bare 300.000. Det er jo ikke mange penge i beskatningsgrundlag for en fuldvoksen SUV-type, hvor der er plads til både det ene og det andet. Altså, jeg er begejstret. Ja. Altså, det er godt. Ja. Mere bil til pengene. Ja, det er godt.
Når vi nu taler om Xpeng, så kan vi måske lige indskyde, at Nordania faktisk har indgået et samarbejde med Xpeng i Danmark som en samlet finansieringspartner. Så hvis du skal have den som firmabil, så kan du selvfølgelig finde den i vores online showroom. Men har du brug for f.eks. en bil nummer 2 på enten privatleasing eller som billån, så findes der altså også nu attraktive løsninger gennem Nordania. Med det nåede vi igennem programmet for den her udsendelse. Jeg vil lige minde om, at det er på høje tid at få bestilt tid til juleskift, hvis du ikke allerede har gjort det. Sørg for, at din bil den er klar til vintersæsonen, så du ikke bliver ramt af de nye regler om vinterdæk, som jeg fortalte om i den seneste udsendelse. Og som altid, så finder du de biler, vi har snakket om i udsendelsen her i vores online showroom på bluenordania.dk. Der finder du både priser og specifikationer. Og uanset om du har set med på YouTube, eller om du har lyttet til os her som podcast, så er vi super glade for, at du tunede ind. Husk at abonnere på kanalen, så lander vi i dit feed næste gang, der er en udsendelse klar. Vi ses.